inden du lige smutter, er du så ikke lige sød og logge på intranettet igen og sende mig en kopi af dagens prisindeks? Okay. Fedt. Ja, det gør jeg. Sådan. God attitude og god weekend. Og husk lige at slukke udenfor, inden du går, ikke? Jo, det skal jeg nok. Fedt. Hej. Hej, hej. Mentor IT er altid med forrest i udviklingen, så vi kan sikre din virksomhed de bedste og absolut hurtigste IT-produkter på markedet, samt en support, der er der, når du har brug for den. Mentor IT. Med dig i fremtiden.